Nå Dan, I tabte. Hvad siger du til det? Ja, det var ikke så godt, men jeg synes, at vi møder en modstander, som er rigtig dygtig. Jeg synes faktisk, at vi bliver desværre overmatchet i serv og modtagning. Jeg synes, vi er helt klart med i blokaden og i angrebet. Men det bliver meget, meget svært for os at score i egen serv, når Randers modtager så godt, som de gør, og vi server lidt for nemt. Kan I slå dem næste gang? Ja, det er der ingen tvivl om. Randers spiller heldigvis på samme måde. Jeg synes ikke, at det er et hold, som spiller på mange tangenter, men de har nogle udveje, som fungerer rigtig godt for dem. Og dem kan vi heldigvis stille op for. Så det er planen til næste gang. Kan I få rettet til næste kamp? De fejl, I har lavet i dag? Det er der ingen tvivl om. Vi træner meget hårdt, og vi har en træner, som er meget, meget dygtig i at læse statistik. Så der er ingen tvivl om, at vi kommer til at udbedre de fejl. Tak skal du have. Velkommen.